Ja, tak. En rigtig fin, energisk hest med en super galop, og som vi stod og talte om, den har galop som en stor hest. Den ved ikke selv, den ikke er så stor. Den ser i hvert fald ikke så stor ud, men galopperer som en rigtig hest med et ordentligt afsæt. Vi stod her og var ved at gerne vil give den en rigtig god teknikkarakter, eller en noget højere teknikkarakter, men den begyndte lige at skille lidt ad her til sidst, om den mistede lidt koncentration, men på de sidste spring herover sprang den også fint igen, fordi den springer med hele kroppen hver gang, den bruger sig rigtig godt. Forbenene skal lige være lidt mere stabile, de bliver lidt forskellige. Vi giver den 8 i teknik, vi giver den 8,5 i galop, vi giver den 8,5 i kapacitet, og vi giver den 8 i ridelighed. Tak til katalog nummer 326, Deveris Tivolido. Får karakteren 8, 8,5, 8,5 og 8. Der var ikke en fradrag, og det giver samlet 248,7